Og her har vi en plusparentes. Og for at ophæve plusparentesens parenteser, skal vi ikke gøre noget yderligere, fordi en plusparentes, der kan du bare fjerne parenteserne med det samme. Så det er sådan at sige, at når vi skal reducere den, så bliver det bare 5y plus 2y plus 17x. Og det kan vi reducere endnu tydeligere på ved at sige 5y plus 2y, det giver 7y, og så plus de 17x, og det kommer så til at se sådan her ud. Og det er så vores facit for vores plusparentes. Her ser vi så en minusparentes, og for at hæve en minusparentes, så skal man ændre alle fortegnene i parentesen. Og eftersom der er et underforstået plus her, så vil den så komme til at hedde 1x minus 5x plus 7y, eftersom at der står minus foran y, 7y. Og så kan vi også reducere den yderligere, så den kommer til at hedde minus 4x plus. Her har vi så kvadratet på en toledet sum. Og for at opløse den her parentes, så vil det egentlig sige, at den her parentes den skal ganges med sig selv. Så derfor så kan man sige første led i anden plus andet led i anden plus det dobbelte produkt. Og egentlig så kan vi bare sætte ind i stedet for a og b. Så det første led, det er så minus 2. Så derfor så er det minus 2 i anden og i anden. Og så skal vi huske at sætte en parentes rundt om minus 2, for ellers så er det nemlig givet minus 4, hvilket det ikke skal. Derefter så tager vi andet led, som så er 7. Så der kommer til at stå 7 i anden, plus det dobbelte produkt. Så først så tager vi første led. Det skal ganges med 2 det hele. Så skal vi lige huske at sætte en parentes rundt om. 2 gange første led, hvilket er minus 2, gange andet led. Parentes slut. Og det kan så reduceres yderligere. Så her kommer man til at give 4, da minus gange minus giver plus. Plus 49. Og så siger vi 2 gange minus 2, hvilket så er minus 4. Og så gange 7, som så er minus 28. Og det her, det kan jo så reduceres endnu yderligere, så der kommer til at stå 4 plus 49, det er altså 53, minus 28, og til sidst så kommer det så til at give 25, som er det endelige svar. Den anden måde, man kan lave en kvadrat bare på en toledet sum, det er at sige, at den er opløst i 2. Det betyder så, at parentesen skal ganges med sig selv. Og det vil så sådan her ud. Det vil sige minus 2 plus 7 gange, fordi der er et underforstået gangetegn mellem her, minus 2 plus 7. Og den måde vi gør på, det er at gange minus 2 med minus 2 og minus 2 med 7. Og så 7 med minus 2 og 7 med 7. Og så kan vi så begynde at reducere på den. Det vil sige minus 2 gange minus 2, som er 4, plus minus 2 gange 7, som er minus 14. Og så 7 gange minus 2, som er minus 14. Og så kan vi sætte nogle parentes på. Vi tager parentes på den her, så vi kommer til at blande det sammen. Og så 7 gange 7, som er 49. Og den kan vi så begynde at reducere på mere. Så vi kan starte med parenteserne her. Det kommer til at give minus 28 plus 4 og plus 49.
og minus 28 plus 53 kommer til at give 25 plus, som jeg også så på en anden video, hvor jeg skulle på en tullet sum. Og en divisionsparentes, det første vi starter med, når vi skal opløfte parentesen, en divisionsparentes, det er at regne ud, hvad der står inde i parentesen. Og det gør vi så enkelt ved at sige 4 plus 17, som bliver 21. Og da vi skal dividere med 3, så er det bare til 21 divideret med 3, som giver 7. Og en divisionsparentes, det første vi starter med, når vi skal opløfte parentesen, en divisionsparentes, det er at regne ud, hvad der står inde i parentesen. Og det gør vi så enkelt ved at sige 4 plus 17, som bliver 21. Og da vi skal dividere med 3, så er det bare til 21 divideret med 3, som giver 7. Det anden måde, man kan lave en kvadrat på en tullet sum, det er at sige, at den er opløftet i 2. Det betyder sådan set, at partesen skal ganges med sig selv. Og det vil så sådan her ud. Det vil sige minus 2 plus 7 gange, fordi der er et underforstået gangetegn mellem her, minus 2 plus 7. Og den måde vi bør gøre på, det er at gange minus 2 med minus 2 og minus 2 med 7. Og så 7 med minus 2 og 7 med 7. Og så kan vi så begynde at reducere på det. Det vil sige minus 2 gange minus 2, som er 4, plus minus 2 gange 7, som er minus 14. Og så 7 gange minus 2, som er minus 14. Og så kan vi sætte nogle parentes på. Vi tager parentes på den her, så vi kommer til at blande det sammen. Og så 7 gange 7, som er 49. Og den kan vi så begynde at reducere på mere. Så vi kan starte med parenteserne her. Det kommer til at give minus 28 plus 4 og plus 49. Og minus 28 plus 53 kommer til at give 25 plus, som jeg også så på en anden video, hvor jeg skulle på en tullet sum.